Velkommen alle sammen til dagens video. I dag skal jeg ind og se 1. divisions håndbold. Det er HC Midtjylland, der tager imod Otterup fra Fyn. HC Midtjylland ligger etter i tabellen med 29 point, og så har de altså et par point ned til Sydhavsøerne, som ligger på anden plads med 25. Otterup HK-gæsterne fra Fyn er altså blot 2 point over nedrykningsstart med 14, deres nærmeste konkurrente her HE i Skæring, som har 12 point. Men yes, jeg smutter ind til kamp nu her, så må vi se, om jeg må have min kamera med ind, ellers så bliver det på telefonen, men lad os håbe på, at HC Midtjylland de vinder. Nå, men jeg har så taget fejl i tidsplanen. Det er første halv 8, og klokken er ikke engang 6:30 nu, så der er en hel time til kampstart, så det er... Yes, så er det ved at være op over 20 minutter til kampstart nu, så... Det er da ved at være så småt derhen nu. Kasper lyder ikke sådan, my man. Så er vi i gang med kampen. HC Midtjylland mod UK Otterup. Efter 6 minutter og 17 sekunder. Det kører derudad. Det kan sgu være, at det ender med en losing til Otterup. Ja, ja, spillet 7,5 minutter. Stillingen 6-0 nu til hjemmeholdet. Både scorer Rasmus Madsen. Det er rent ydmygelse, de er ved at være i gang med. Misse en chance, Kasper Kvist på stangen. Spillet omkring 12 minutter. Stadig ingen scoring for gæsterne for Otterup. Efter lidt over 12 minutter, så scorede Otterup for første gang. Det tog godt nok lang tid. Skal se, om der kommer mål mere? Nej, det gjorde der ikke. Kan jeg touch this? Ja, Otterup har fået scoret lidt nu, men 9-3 efter et kvarter. Stadigvæk en solid føring. Christensen nummer 2 er for Otterup ikke tilfreds med tingenes tilstand. Det kan jeg sgu også godt forstå, at de er bagud med 11-4. Så må vi se, hvad det bliver til det angreb her. Ja. Jonathan Sørensen for anden gang blev kantet af Otterups nummer 4. Ikke tilfreds, men han har fået scoret på begge scoringer, så det er ikke helt skidt. 2 minutter til Otterups nummer 4, Morten Klasius. Morten Klasius fik udvisning. 13-5. Ja, 5 minutter til pause. De er altså kun foran med 6 stadigvæk. De er altså forinden det 2 mål, siden de kom var bag 8-0 til at starte med. Ja, de skal gerne have en god føring med ind til pausen hos dem. De har fået gang i målskåringen, Otterup. Nu kun bagud med 5. Tak, så fik de lige 14-8 af Andreas Madsen. Godt navn, jo. 15-8 til HC Midtjylland. Og udvisning til Otterups nummer 7, Søren ham selv, XD. Ja,
inden på måltavlen, målmand på sømmand. Fantastisk. Messi, vælte scoring, og det er hos Lindhavn, som er 27, Jonas Asbergsen, spasserer hit. Der er også en afstilling, 18-9. 18-9 til hos Midtjylland ved pausen. Vi holder ikke kvarteret pause, vi når tilbage i anden halvleg, en stærk halvleg. Så skal vi til at starte anden halvleg. 18-9 til HC Midtjylland mod Otterup HK, så det ligner altså ikke sejr, men det må vi jo se. Så er vi i gang med anden halvleg, som sagt 18-9 til HC Midtjylland mod Otterup. Det ligner sikre 3 point og klar til topopgør med Høj, men nu må vi se her i anden halvleg, hvordan det ender med. Tak. Så skal vi lige alle de hardcore folk ud for sponsorlausen, men vi er i gang med at tune i. Ja, ja, Kasper Kvist. Udvisning til HC Midtjylland. For lidt åndssvagt diskussion om, de var løbet ind i en anden, og så fik han en udvisning for det, fordi han blev ved med at brokke sig, så ja. Åndssvagt. Så er HC Midtjylland 2 mand i undertal, og der er spillet 5 minutter og 40 sekunder. Det er altså lidt nøjere end det her. Så er der spillet kvarter tilbage, som sagt. 3/4 af kampen spillede HC Midtjylland foran 26-16, og han har arrangeret højtaler en par gange. Høj elite på mandag. Den skal også ud at se. Ja. Selv og roligt anden halvleg, hvor de har styr på tingene, men ikke ligger for alvor afstand. Ja, jeg er 6 minutter igen, de er foran med 13. Så intensiteten er dalet lidt for Otterup igen, men de var der nede på minus 7 på et tidspunkt. Men de vinder den her kamp sikkert hos Midtjylland, uden problemer. Kan de nå et scoring mere? Sikker sejr på 36-21, afslutter videoen, når jeg kommer ud. Ja, med den smukke arena i baggrunden vil jeg bare egentlig takke af for dagens video og sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, må jeg meget, meget gerne huske at give det et like og subscribe ned, og så bliver jeg utrolig, utrolig glad. Men som sagt, høj elite i den her arena på mandag samme plads, samme sted. Vigtig topopgør, den skal vi helst gerne vinde for at lægge afstand til. Men ja, vi ses bare igen på mandag, eller tirsdag, afhængig af, hvornår videoen kommer ud, men der ses vi igen. Ej, ej.